Hej. Hej. Vi har med et budget. I hvilke lande bruger man euro? Euroen blev brugt i Tyskland, Frankrig, Italien, Belgien, Luxembourg, Nederlandene, Irland, Grækenland, Spanien, Portugal, Østrig og Finland. Indfører de nye EU-lande euroen? De nye EU-lande er forpligtet til på sigt at indføre euro. Hvad koster en euro, og hvordan ser den ud? I euroen svarer til ca. 7,5 danske kroner, og eurosedlerne er imidlertid ens uden nationale varianter, og der er 7 forskellige eurosedler med værdier på henholdsvis 5, 10, 20, 50, 100, 200 og hele 500 euro. Hvad er EMU'en? EMU'en er forkortelse for den økonomiske og monetære union, og den dækker over den økonomiske politik og det monetære forhold. Ja. ERM den anden endelige figur i Star Wars? Nej, ERM den anden er den lidt utilgængelige forkortelse af det europæiske valutasamarbejde, som Danmark har deltaget i siden den 1. januar 1999. Hvad er stabilitets- og vækstpagten? Stabilitets- og vækstpagten er knyttet til EMU'en, og det skal få medlemsstaterne til at skabe stabilitet og vækst. Hvad består EU's egne indtægter af? EU's budget er fuldt ud finansieret af EU's egne indtægter. EU's egne indtægter er det beløb, som opkræves i medlemslandene. Og EU's egne indtægter består af 4 dele. Toldindtægter, landbrugsafgifter, momsindtægter og en procentdel af medlemslandene BNI. Hvilke lande er nettobidragsydere i forhold til EU's budget? Det er Belgien, Danmark, Tyskland, Grækenland, Spanien, Frankrig, Irland, Italien, Luxembourg, Nederlandene, Østrig, Portugal, Finland, Sverige og Storbritannien. Ja, det er det.